dag, så har jeg lige fået en mail om, at jeg har fået svar på my heritage, så det bliver spændende. Jeg er lidt nervøs, men ja. Oh my god. Hold da op, mand. Det havde jeg ikke regnet med. Ej. Det er jo helt vildt, ikke? Hold da op. Ej, hvor vildt. Jeg er fra England, åbenbart. Jeg græder helt. Ej, Tyskland, Sverige, Norge. Jeg græder helt seriøst. Og Netherlands. Det var for vildt. Ej. Det er for vildt. Min far, han sagde til mig i går, at der var ingen grund til at tage et DNA-test, fordi han var 100% sikker på, at jeg var 100% fra Danmark. Det er derfor, jeg græd ikke, fordi jeg har været så bange for, jeg kun var fra Danmark. Men det er jeg jo så tydeligvis ikke, så ej. Det er ægte reaktion, det her, jeg spørger. 85% dansker, hollandsk, engelsk og norsk og svensk. Altså, det er jo for vildt, det er for vildt, jo, det er for vildt. Oh my god. Og tysk. Og engelsk, altså, det er helt vildt. Bare det der med, at jeg vitterligt... Ej, det kan jeg ikke komme mig over. Jeg var virkelig ægte bange for, at jeg bare var sådan en kedelig dansker. Kun dansk. Altså, hvad sjovt havde der været i at sige det? Jeg var dansker. Nej, jeg kan sige, at jeg er dansk, jeg er svensk, jeg er hollandsk, jeg er tysk, og jeg er norsk, og jeg er englænder. Yep. Altså, hvad bliver mere nordisk end det? Nordeuropæisk, eller hvad man nu siger. Ej, det er for vildt, Skål for det. Ses vi i min næste video.